Og dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag blokken noget i ovnen hos Bagenørden. I dag i mit lille sommerhusstudie her, der har jeg taget en lille ting med til dig. Og hvad må det er? Det er faktisk en bøtte med flormelis. Og hvorfor nu det? Jamen det er simpelthen fordi flormelistero, det bruger jeg jo sindssygt meget af i mit køkken. Jeg bager jo kager på lidløs hele tiden, så flormelistero er nok måske mest kendt som det, du skal bruge, når du skal lave glasur, som du bruger som topping på lækre kager. Du kan også selvfølgelig bruge det i, i lækker frosting, du laver en lækker smørgrem for eksempel med vanilje i. Øhm, på cupcakes eller muffins, mm, lækkert, men flormelis det er jo også rigtig godt, fordi det er, jo meget, meget, det er jo faktisk pulveriseret sukker, og det gør jo egentlig også, at for eksempel hvis du skal bruge, øh, bruge det i øh, Marings, så er det meget hurtigere at piske ud end almindelig sukker er. Øh, du bruger også flormelis, for eksempel hvis du laver kransekage, fordi det er også meget hurtigere at fordele sig i massen. Så øh, jeg synes, du skal have ind på noget, jo, det og øh, finde en masse lækre opskrifter af flormelis. Tak fordi du kiggede med.